Exactly, number 10 senior. Starting on the day, Steve. Stop that. Hør her, vi havde en klar rollefordeling. Jeg tog mig i logen, og du skulle tage dig af hans hånd. Tag nu roligt, Steve. Det er kun borgmesteren, der lige nu har et forklaringsproblem. Det kan da godt være. Hvad fanden er det, vi skal gøre? Vi? Og det var ikke mig, der overførte penge til borgmesteren. Du skulle da med lige så meget som mig. Jeg ved ikke noget, Steve. Jeg har jo ikke gjort noget ulovligt. Ring nu til Karina og få lettet lidt af trykket. Hvor kraften din kæft, du gør. Du har ikke fortalt Karina om det her, vel? Hvad fanden er jeg skal gøre? Du skal nok alligevel have overladt hans hånd til mig. Hold kæft, hvor der leder dig klar over vand. Der er tre muligheder. Gå ud i skoven og hæng dig selv. Meld dig til politiet. Jeg klatrer ned på brøndens bund og bliver der til stormen er reddet af. Jeg vil jo vælge den sidste løsning.